Men helt konkret så betød reformationen jo, at man gik fra den katolske kirke til den lutherske kirke. Og det, der fulgte med den lutherske kirke, det var, at Bibelen blev oversat til dansk, til vort eget sprog. Og dermed har folket fået et førstehånds kendskab til de bibelske tekster. Og så har Luthers katekismus, både den store og den lille, og Luthers lære i øvrigt, præget menneskers tro, knyttet sammen med Bibelen altså. Så det der rene evangelium er kommet til at stå meget stærkere og klart. Og hvis man skal formulere det, så er det Jesus siger, og som Paulus understøtter, det er, at det er gennem tro, vi bliver frelst, og ikke gennem gerninger, sådan som den katolske kirke sagde dengang. Men parallelt med, at der skete en reformation i den lutherske kirke, er der også sket en reformation i den katolske kirke. Så i dag er det jo ikke sådan, fordi vi ligger langt fra hinanden. Men det gjorde man på Luthers tid. Og det var fordi Luther havde alle de her, eller den katolske kirke havde de her tanker om afladssystem og skærsild. Men det var jo mere en magtfaktor end teologi. Jamen altså, vi kan sige, at faktorerne, det er jo så dels, at man har fået Bibelen på sit eget sprog, forkyndelsen af i kirkerne er foretaget af lutherske præster, som har lagt meget vægt på evangeliet frem for gerningerne. Men så har det selvfølgelig været hele den der historiske udvikling. Man kan sige, at efter renæssancen, som kom der i 1400-tallet, så kom der også rigtig mange filosofer, nyere filosofer. Nu er det ikke kun Sokrates og Aristoteles, men nogle nyere filosofer. Hele videnskaben udviklede sig efter renæssancen, eller som del af renæssancen. Så derfor har kirken og kirkens tro jo også, den er jo blevet udfordret op igennem tiden, og det sker stadigvæk. Men der kan man nok sige, at de sidste 500-600 år jo har været en tid med kæmpestore omvæltninger, hvor renæssancen har sådan været startskuddet til den her mere sekulariserede opfattelse af virkeligheden. Jeg er ikke sikker på, at der er en dalende tro i vores samfund. Men det, der er sket, og det er jo en del af sekulariseringen, som Luther på en måde også understøttede, det er, at vi har den åndelige del af livet, og så den sekulære del af livet. Og hvor det er en stadig øvelse for de to sfærer til at hænge sammen. Men der er en sammenhæng. Men det er jo ikke sådan, at jeg som kristen for eksempel har et opslagsværk, hvor jeg kan gå ind og sige, du skal stemme på det parti, og du skal ikke tage lån i banken, og du skal dit, og du skal dat. Men det er jo den enkelte person, der hele tiden må tolke, hvad betyder min tro for mine handlinger. Der er ikke en ganske bestemt fast kristen moral eller etik, men derfor vil man, det håber jeg i hvert fald, at min tro påvirker mig i mit daglige liv. Blandt andet i møde med mennesker, men også i min omgang med økonomi og med jordens ressourcer osv. Men når I siger det der med den dalende tro, så tror jeg godt, at jeg alligevel kan sådan, følge spørgsmålet på den måde,
at det, der er sket igennem de sidste mange år, det er, at troen er blevet mere privat. Noget, man holder for sig selv. Tidligere der var det for eksempel seksualitet, som var et tabuemne. Det er det ikke længere. I dag er det nok mere troen. Altså det at turde stå frem og sige, jamen jeg tror da på Gud. Men der sker der så en bevægelse i øjeblikket, hvor hvis... Jamen, jeg sad lige og læste i går i Kristeligt Dagblad, hvordan 6 danske kunstnere, blandt andet Peter Bastian, står frem og siger, jamen jeg tror da på Gud. Og det vil man ikke sige for 20 år siden. Der sker bare en kæmpe forandring i de her år, hvor den ene efter den anden lægger det her private væk og siger, jeg er stolt af min tro, og jeg vil gerne dele det med andre. Så det er der, hvor jeg sådan er lidt skeptisk over for det spørgsmål. Og det er jo noget af det, jeg blandt andet gerne selv vil medvirke til også i forhold til konfirmander og forældre, og sige, at troen er en vigtig del. Lad være med at putte den væk, men stå bare frem og sige, at det betyder noget for mig. Og så til det vil jeg så sige, der er jeg også af den opfattelse, at det, at vi har fået mange muslimer og hinduer og buddhister til Danmark, er jo med til at gøre, at det er blevet mere legitimt at tale om tro. Det er ikke bare de andre. Det er også nogle gange, man har sagt, det er også de missionske, der tror, at det alle de der fordomme, væk med dem.